der kommer challengen fra Stine. Hvor jeg skal se, hvor lang tid jeg kan holde vejret. Og den er fra Snapchat. Ja. Og starter den er 20. Når det er 20. Ja, så vi starter lige om 2 sekunder. 3, 2, 1. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 37 sekunder! Det var det rigtigt. Det var flot. Stine, jeg håber, du har fået challenge, og håber, du går ind og kigger. Så det var det. Hej!